Lola, vi skal tale om godnatlæsning. Ja. Det er du varm fortaler for. Meget. Hvad er det kan? Det kan det, at hvis du har haft en dag i løbet af dagen, hvor du har haft nok at se til, og du har fået din hjerne fyldt, din entré, hvis du forestiller dig alle impulserne, de ryger ind i din hjerne i en entré, så er læsningen faktisk med til at sortere indtrykkene, så låner du af historien til at få ro omkring dig selv. Og det med, at du selv skal danne billederne, det gør faktisk, at din egen entré, din hjerne, kan følge med i det, du lægger ind på hylden, inden du skal sove. Så det gør noget helt andet, end tv kan gøre, eller tabletten, som jo endnu mere drager. Det der med, at du selv skal finde billederne, det hjælper børnene til at få en bedre nattesøvn. Hvis du skal bygge op omkring at få børn til at sove, så det der med, at du gentager de samme ritualer hver aften. Så spiser vi, og så er det badet, eller hvad den rækkefølgen familien har. Og så går du ind, og så ser du 20 minutters Ramasjang for eksempel. Og så siger du til dine børn, nu er det tid til at læse. Det der med, det faktisk også er den samme bog. Altså, der skal man slet ikke være ambitiøs med alle mulige forskellige bøger hver dag. Der er nogle forældre, der får sagt, jamen, men det skal være varieret, så de får lært mere. De får på den tid af aften faktisk øvelse i at lytte, øvelse i at fastholde et emne, øvelse i at fordybe sig, genkendelsens glæde, som er rigtig god. Hvis du har læst, nu har du her bagved Mimbo Jimbo og så videre, og det er en af dem, som er meget nemt at få små børn til ligesom genkendelsen i det, ikke? Også sådan en som Plets fødselsdag. Du kan læse Plets fødselsdag for et barn i over et år, og man tænker, vil du have den igen i aften? Og du skal lægge tonen lige der. Nej, hvem gemmer sig bag ved forhænget? Det gør blodhesten, ja. Og der har blodhesten gemt sig i halvandet år på aften. Ikke? Og de opdager, når man siger det forkerte ord. Og det gør de. Og man skal ikke digte på den. Du er ikke lige så god til at læse, som mor er, kan faren ofte få at vide, fordi han kører mere monotom. Nogle fædre gør det ikke, men mange fædre får gjort det monotom. De elsker gentagelsen. Det der med, nu gør vi som vi plejer, så kommer der to sange, og dem kender børnene også, og så sover de godt.